Du må gentage venstre arm helt ud, bagud. Helt derud. Ja, sådan her. Nemlig. Hold lige panden næste gang på knæ. Helt ned. Sådan her. Ja. Det går det, Jesper. Okay, og så sådan her. Lige præcis. Og så skift igen. Sådan der. Og så skift igen. Sådan her. Yep. Det går det, Jesper. Kig nu op, mens du laver lige præcis den der, du laver. Kig nu lige den, og pas på. Ja. Sådan her. Sådan her. Og den der, du laver. Kom. Er rigtigt. Pas op med knæene. Sådan her. Lige frem. Tilbage. Ned. Og så igen. Kom. Ja. Og så ned. Kom. Sådan her. Okay. Husk at det er alle de der faser. 1, 2. Sådan her. Alt bagefter. Tilbage. Lige præcis. Det er korrekt. Husk at lufte en gang imellem. Yep, så. Så på et tidspunkt jeg siger skift, så skifter I lige på retning. Tomler helt bevægelsen med armen. Tomler helt den der sko. Helt arme. Ja. Helt arme vi bruger. Og skift. Kør. Kom. Helt arme hele tiden. Helt arme. Ja. Skift. Stadigvæk helt arme vi bruger. Efter bevæge dig. Efter ikke stå stille. Stop. Lille arm så tomler. Lille arme. Ja. Ski. Så får du også der. Ja. Den er udmærket, den der I laver. Kom nu, op, lige bag. Sådan der, fint. Bevæg, Rasmus og Tomle. Ikke stå fast, kom nu, for lige. Hey, det skal være rigtig udtales. Bevæg på fodene, kom nu. Sådan der, kom nu. Så flot, kom nu, bliv ved. Sådan der. Og bevæg, Rasmus. Kom nu. Alt for roligt. Lidt mere ro. Sådan her, ja. Og lige præcis sådan der. Ja, lige nøjagtigt. Kom nu. Øj. Og lige skal stærke. Jeg får ikke med foran. Jeg kan høre i hvert fald. Sådan her. Kom nu. Op. Og undskyld. Jeg får det. Kom nu. Og sidste. Stop. Og husk at skifte. Prøv at se her. Kom på bolden her. Ikke i midten. Lad bare over til bolden frem. Der. Sådan her. Og skift. Og skuffoden. Der. Kom. Sådan her. Yep. Der. Og sidste. Husk at det samme skift i foderne. Klar til den. Og så frem i bolden. Husk. Frem i bolden. Her. Ikke i midten. Kom nu. Hold den så også. Vis det lige. Kom. Rigtig sådan. Undskyld, det er fint. Okay.